pige, I synes uret var gul. Så en første gang, den er klassisk ud. På tur for at fange en fisk i en sø. Hvor var det sjovt, svæver jeg kunne dø. Men alt var ikke nederen, for pigen stod der med langens tår og her koldt tær. Unisæt blev mig nødt til at gå hen og sige hej. Og alle drenge gjorde det, bare ikke mig. Men hvorfor? Hun får mig til at sige break, break, får mig til at gå op and down, shake, shake, shake. Slow, beat, back, break. Hun får mig til at sige damn, wow, wow. Round and round, up and down, we go. Slow, beat, hektik. Den tøs, hun gør mig elektrik. Men altså tøsen her, hun er rigtig, rigtig wild. Hvis jeg ikke fik hende, vil det være en fejl. Hun skulle imponere os, så råbte hey og spille med musklerne. Ja, okay, jeg kunne ikke give op i sådan et forsøg nummer 1. Så jeg tænker ved mig selv, jeg må gøre noget fint. Jeg laver shake, shake, shake. Men den går lige ned, hvad tror jeg, der sker? Mine bukser falder ned. Oh. Hun får mig til at sige break, break, får mig til at gå op and down, shake, shake, shake. Slow, beat, back, break. Hun får mig til at sige damn, wow, wow. Round and round, up and down, we go. Slow, beat, hektik. Den tøs, hun gør mig elektrik. Jeg er lige ved at dø. Hun går lidt frem, jeg kommer klar. Du siger 700 i shit, står man bare. Skriv efter min navn, falder ikke klar. Men åbner min mund og lyder lidt som Superstar. Voldst du chance for at lyde som en tøj. Kigger jeg op og siger hej, jeg hedder Nikolaj. Hun får mig til at sige break, break, får mig til at gå op and down, shake, shake, shake. Slow, beat, back, break. Hun får mig til at sige damn, wow, wow. Round and round, up and down, we go. Slow, beat, hektik. Den tøs, hun gør mig elektrik. Damn, wow, wow. Round and round, up and down, we go. Slow, beat, hektik. Den tøs, hun gør mig elektrik.